Aktiv førerassistance kombinerer Stop & Go Adaptiv Fartpilot med vognbaneassistent. Hvis systemet anvender oplysninger fra kameraet på forruden og radarsensoren i den forreste kofanger til at styre køretøjet og holde det centreret i vognbanen, samt overholde en fartpilothastighed og en følgeafstand fra det forankørende køretøj. Hvis det forankørende køretøj stopper, kan systemet bremse dit køretøj til fuld stop og få det i gang igen efterfølgende. Aktiv førerhjælp kan også justere bilens hastighed til den hastighed, der vises på trafikskilte, enten automatisk eller efter bekræftelse fra føreren. Systemet kan anvende koblet kortdata til at forudse situationer, såsom ændringer i hastighedsgrænsen eller en kommende kurve eller rundkørsel, og automatisk justere dit køretøjs hastighed. For at aktivere aktiv førerassistance skal du trykke på denne knap så mange gange, som det er nødvendigt for at vælge funktionen. Disse indikatorer vises derefter på instrumentpanelet. Brug derefter denne kontakt til at vælge din fartpilothastighed. Bemærk, at den adaptive Stop & Go fartpilot kan aktiveres fra 0 til 160 km i timen. Stop & Go adaptiv fartpilot er nu i drift. Du kan indstille den ønskede følgeafstand med denne knap og tilpasse hastighedsreguleringen til grænseværdierne ved at trykke her. Den aktive førerassistent, som består af den adaptive fartpilot Stop & Go og vognbanecenterfunktionen, er nu aktiv. Indikatorlampen og linjeindikatorerne viser grønt, når vognbaneassistenten er tændt og køretøjet holdes centreret i vognbanen. Du kan til enhver tid tage kontrollen over rattet. Så snart du holder op med at dreje på rattet, aktiveres vognbanecenterfunktionen igen. Linjerne og indikatorlampen bliver grå, hvis forholdene ikke er egnede til vognbaneassistent. Systemet sættes automatisk på pause, når du kører med mindre end 60 km i timen uden forudkørende køretøjer, eller når dit køretøj kommer i kontakt med eller krydser en linje, eller når der ikke registreres nogen vognbanelinjer. Når de rette forhold er til det, centrerer funktionen igen dit køretøj i vognbanen, og instrumentpanelets display vender tilbage til grønt. Hvis du kommer til et skarpt sving, vil funktionen, afhængigt af din hastighed, være mindre i stand til at styre sidelandsdrift, og du skal muligvis bruge rattet til at hjælpe med at holde køretøjet centreret i banen. Hvis du ikke griber ind, får funktionen rettet til at vibrere for at advare dig om, at køretøjet er ved at krydse en linje, og at du skal træffe øjeblikkelige foranstaltninger. Indikatorlampen og den relevante linjeindikator, venstre eller højre, bliver derefter begge røde på instrumentpanelet. Hvis køretøjet krydser en linje helt og bevæger sig ud af sin vognbane, sættes vognbaneskift automatisk på pause, og displayet bliver gråt på instrumentpanelet. Når vognbanecentrering benyttes, skal du stadig holde hænderne på rattet, som dette symbol indikerer. Systemet advarer dig, hvis det ikke registrerer dine hænder på rattet. Efter 15 sekunder vises meddelelsen "Behold hænderne på rattet" i gult på instrumentpanelet. Efter 35 sekunder går lydkilderne i standby-tilstand, og den akustiske advarsel lyder kontinuerligt. Bremserne aktiveres derefter kortvarigt for at advare dig om, at du skal lægge hænderne tilbage på rattet og overtage kontrollen over køretøjet. Hvis du ikke reagerer, tænder aktiv førerhjælp for havarilysene og bremser køretøjet til et fuldt stop. Du kan til enhver tid annullere denne manøvre og den aktive førerassistent ved at lægge hænderne tilbage på rattet eller ved at bremse. I tilfælde af stop forbliver havariblinket tændt,
Meddelelsen Lane Centering Deactivated vises i rødt på instrumentpanelet, og denne indikator slukkes. Tryk denne knap op eller ned for at genaktivere den aktive førerassistent. Til sidst skal du trykke på denne kontakt for at slå aktiv førerhjælp til. Stop and go adaptiv fartpilot og vognbaneassistent slås fra samtidigt. Kontroller, at systemet fungerer korrekt. Sørg for, at kameraet og radaren ikke er blokeret af snavs, mudder eller sne. Funktionen kan forstyrres midlertidigt, hvis der er dårligt udsyn eller hvis vejen indeholder hårnålesving. Du skal også slå aktiv førerhjælp fra, hvis du kører med en anhænger. Bemærk, at kameraet og radaren kun registrerer køretøjer, der bevæger sig i samme retning som dig. Endelig skal du huske, at denne funktion er et kørselshjælpemiddel, som ikke må medføre, at du bliver uopmærksom som kører. Du bør hovedsageligt anvende den på motorveje, på jævne rejser eller i trafikpropper. Generelt skal du altid tilpasse hastigheden efter trafikforholdene, uanset systemindikatorerne.